I dag er slænget endnu en gang taget på udflugt for at finde ud af, hvilke politiske overbevisninger Danmarks befolkning egentlig har. Jeg ved ikke, om I har hørt, at Danmarks regering mener, at vi ejer sådan Nordpolen. Det ved jeg ikke noget. Nej, okay, det er da ikke så vigtigt. Det er mere, at Rusland de har så tænkt sig at boykotte al import af porre til Danmark. Ja. Hvad synes I om det? Jeg ved ikke, hvad jeg synes. Altså, det var på grund af det der kød eller sådan noget, de ikke vil have ind. Men jeg har ikke gået så meget ind over det, så jeg ved det ikke. Men det betyder så også, at Danmark ikke, og de andre lande i Europa, ikke har lov til at vise russisk porno mere. Har I nogen af jer til russisk porno? Nej, I kan ikke lide sådan nogle behårede kvinder? Nej, det er ikke lige vores stil, desværre. Jeg kan godt lide... Hvis man nu ser på sådan en dansk porre her, ikke også? Vi har lige været lige købt den i Netto. Hvad siger I så til kvaliteten af sådan en basse her? Dansk porre eller? Jeg spiser ikke porre, så det ved jeg ikke noget om. Men vi kan tydeligt godt se, at den er ved at rådne op. Ja, det ser ikke for godt ud. Russiske porre er altid friske. Mindst 4 dage. Den her, vi har lige købt den i 10 minutter, for 10 minutter siden i Netto. Og den er allerede pillerøden. Du kan ikke spise den her længere. Hvad siger I til det? Det er jo... Det er noget værd noget. Det er øv for folk, som gerne vil have porre. Det er jo selvfølgelig også supermarkedets ansvar at sørge for at holde øje med det. Og det er jo ikke så meget, hvor det kommer fra. Det er jo deres ansvar. Ja, så må I lade være med at handle i Netto. Nej, okay. Vi kan konkludere, at danskernes yndlingsgrøntsag er simpelthen porre. Endnu en aften. Nå okay, jeg ved ikke, om I har hørt det, men den danske regering mener, at vi ejer Nordpolen. Har I hørt om det? Jo, jeg har hørt om det. Okay, men det der sker er, at Rusland, det synes så, at de ligesom ejer det meste af Nordpolen. Så, og det er Putin jo ikke så glad for. Kender I Putin? Vi har købt en Netto for sådan 10 minutter siden. Så, og de har også udhulet den, så man får... Den var råden. Jamen, de sælger den råden. Den er ikke så frisk, som den kunne have været. Ej, hvor ulækkert. Ja, det er så lidt ulækkert. Ja. God aften. Du har ikke tid til at svare på et par spørgsmål. Really, nigga? Vi spørger lidt julemanden i stedet for. God aften. Du har ikke tid til at svare på et par spørgsmål. Really? Okay. Er det grøntsager igen? Har du til? Nej, overhovedet ikke. I dag handler det om politiske uoverensstemmelser med Rusland. Desværre den her gang. Jeg ved ikke om du har læst om, at Danmark har nærmest overtaget en del af Nordpolen her på det sidste. Jeg ved ikke om du har læst om det. Det går, men jeg ved ikke, hvad det handler om. Sådan. Nej. Nej. Men det drejer sig om, det er, at Ruslands præsident Putin er ved at lukke alt import af russiske grøntsager til Danmark. Hvad synes du om det? Altså, så vi ikke får noget, eller de ikke får noget for os? Vi får ikke noget af Rusland. Hvad jeg synes om det? Hvad synes du om det? Det er sådan... Det ved jeg ikke. Jeg er lidt ligeglad. Ja. Jeg vil alligevel ikke spise russiske grøntsager. Det er sikkert forurenet eller alt muligt. Hvad synes du om russiske... jeg ved ikke... porre? Dem kan du meget godt lide. Men Thomas... Ja. Vi kan altså konkludere, at din yndlingsgrøntsag er porre. Igen må jeg sige ja.
Du har ikke tid til at spise vores... Ej, jeg tror, jeg springer over for den her gang. Thomas, det er helt i orden. Må vi have lov til at sige tak for i dag? Selv tak. Ja, umiddelbart køb lige Thomas Majlstrups plade. Hvad koster de? 150, det er i orden. Tager du kort? Ja. Har I penge? Thomas, hvad var det for et program, du var med i? Det hedder Skjulte Stjerner. Skjulte Stjerner? 11. 2011? Så det er jo 3 år siden. 3 år siden. Ja, legendarisk. Tak. Forskning der. Så siger man behold resten. Nå, ja. Mange tak. Jamen, Thomas, god jul, ikke? God jul til jer. Og vi ses på grillen. Ja. Russiske porre, 10 kroner! Det er danske porre, de ved de ikke. Russiske porre! Russiske porre! Det drejer sig om politik mellem Danmark og Rusland. Jeg ved ikke, om du har hørt, at Danmark har nærmest indtaget en stor del af Nordpolen. Og ikke indtaget nødvendigvis, men vi har jo gjort klar på en stor del af den arktiske havbund, ikke sandt? Det har du læst om. Ja, det er 7 gange så stort som Danmarks område, og det er pissevigtigt, synes jeg. Jeg ved ikke så meget om det, men altså, det drejer sig om, det er, at Rusland åbenbart har også har gjort noget krav på det, eller noget, og der er kommet en stor konflikt ud af det. Ja. Og det Ruslands præsident har gjort, Putin, ved ikke, om du kender til ham? Jo, god fyr. Har simpelthen lukket fuldstændig ned for alt import af russiske porre til Danmark. Det her er en dansk porre, og vi købte den for 10 minutter siden nede i Netto. Mm-hmm. Det ligner en god porre. Nej, det har vi snakket om, ja. Og som du nok kan se, så er den faktisk ved at rådne allerede heroppe i bladene, som umiddelbart er et dårligt tegn. Ja. Hvad synes du om det? Altså, det er noget lort, for russiske porre ved jeg meget om. Det er virkelig en speciale hjemme hos mig. Det var lige det, vi ledte efter. Ja. Det var lige det, vi ledte efter. Nå, men så skal I have opskriften. Ej, den kan jeg sgu ikke engang rigtigt. Er det rigtigt? En ældgammel familietradition, russisk porre, nytår og jul. Så det er jeg meget ked af personligt. Altså, så jeg er lidt ked af det russiske, men altså, hvis I danske porre, det gør jeg så også tricket tit og ofte. Vi kan endnu en aften konkludere, at russiske porre er Danmarks livret, og vi skal bruge nogle flere af dem. Jeg ved ikke, om du har hørt om, at Danmarks regering mener, at vi ejer en stor del, hvis ikke hele Nordpolen. Det har jeg hørt om, ja. Rusland har så, eller Putin har så overvejet at stoppe al import af porre til Danmark fra Rusland. Hvad synes du om det? Altså, Rusland er jo sådan der, de spiller rigtig meget med musklerne for tiden, eller sådan der, så jeg synes princippet lidt, at man skal være ligeglad med, hvad Rusland har i gang i, fordi at de gør bare alt for at vise Vesten, at de kan være uafhængige af os. Men i princippet har de jo brug for mega meget støtte også. Altså rublen er jo ved at sådan der gå konkurs lige nu. Altså for fanden, de bliver nødt til at bruge deres guldreserve på 420 milliarder for at sådan der holde rublen kørende lige nu. Altså det er jo sådan, de kan jo ikke bare stoppe alt import, ikke? Eller sådan, de har jo allerede stoppet vores import af svinekød, eller sådan der. Det går jo ikke for dem, ikke? Eller sådan der, de kan ikke bare sådan der lave et jerntæppe, som de gjorde tilbage i, altså efter 2. verdenskrig, og bare fuldstændig afskære Vesten. Det kan de ikke, eller sådan der. Men det betyder så også, at alle russiske nu ikke kan komme til forskellige lande i Europa. Har du noget imod det? Fuldkommen ligeglad, eller sådan der. Du kan ikke sådan lide russisk? Har intet forhold til det overhovedet, eller sådan. Det er jo meget sådan med behårede damer og sådan noget. Det er ikke lige dig? Det er ikke noget, jeg har taget stilling til, vil jeg sige. Hvad med porre? Det er du ikke ked af? Porre? Porre? Ja, altså, det er fint nok. Det. Tusind tak. Tusind tak. Ja, tak lige måde. Ja, netop. Hvor skal der komme piger? Det er så godt. Nej! Der vil rigtig være med til julearrangementet på fredag.